Velkommen tilbage. Båden er vandet. Masten, den er kommet på. Alt er godt. Masten er ikke kommet på helt uden nogle problemer, men det tager vi senere. Lige om et øjeblik, så vil jeg starte med lige at vise de sidste forberedelser, der var inden Aviva skulle i vandet, fordi det blev en lidt hektisk tur lige pludselig at skulle i vandet, da vi fik et løft med meget, meget kort varsel. Inden Aviva skulle i vandet, så var der nogle småting, der skulle ordnes. Der var blandt andet en håndgrebsliste, der skulle ordnes op på ruffet, som der var knækket, og derfor havde jeg brug for at blive lavet. Det kommer jeg til at se lige med et øjeblik en billig løsning for at gøre det, i stedet for at bestille et nyt sæt håndgrebslister til ruffet, som der til balladen koster omkring 2.500. Og det er alligevel også en slat penge, når man har båd på budget. Så nu viser jeg, hvordan vi kom frem med en billig løsning, som der holder ganske udmærket. Vi startede med at bore et hul i hver ende af den knækkede håndgrebsliste, nogenlunde centralt, og så fik vi lagt en lang dyvel ind i, som der vil stabilisere brudet. I hver ende af brudet, der blev der puttet fortykket epoxy i, for at lime det sammen, og det gjorde der også så i selve brudet, der kom der også fortykket epoxy, og så blev det ellers mast sammen og holdt sammen, og fik lov til at hærde over natten. Solid konstruktion, der er blevet kommet nu. Førhen, der gav den sig fuldstændig og vippede rundt, så det er blevet fint, og den skal nok holde, hvis det er, vi har brug for at gribe fat. Fordi vi fik det her tidlige eller hurtige løft med meget kort varsel, så havde jeg ikke noget at få bestilt navn til Aviva, eftersom det gamle var blevet pillet af, grundet at vi skulle male hende. Så det blev bestilt, og samme aften der blev jeg kontaktet af trykkeriet, om det var den rigtige måde, jeg havde stavet det på, og den rigtige skrifttype, og det var det, og så ville de sende det i trykken. Og det var lige op til en helligdag, så det var ikke helt sikkert på, om de nåede at komme. Men vi skulle have et løft mandag morgen, lørdag eftermiddag, der tjekkede den sms ind om, at navnet det lå der. Jeg havde bestilt det om onsdagen. Så det var helt perfekt, og som I kan se, dejligt pænt resultat. Super nemt at gå til. Jeg var glad. Lørdag eftermiddag, jamen der pakkede Aviva ud fra hendes 5 måneder lange vinterhi. Det gør jeg ved hjælp af vores nabo, som vi har fået selve skelettet teltet af. Og så har vi ellers bare smidt en tyk PVC-præsending henover, og så lavet nogle gavle i enderne. Mandagen oprandt. Vi var ved at være klar. Jeg havde fået lagt hønnerne op i båden, nogle af alle de her tunge ting, som jeg ikke rigtig gad at skulle slæbe ned på båden alligevel, når den nu stod i baghaven, når den lige kunne blive smidt op i båden, inden vognmanden kom. Løftet hos os er ikke det nemmeste løft, fordi vi bor igennem med en meget, meget lang, smal indkørsel, og så nede for enden, jamen der har vi et fald ned i vores have på en lille meters penge. Så det gør, at kranen skal meget, meget langt ud for at hente båden op. Og det her løft, det var ikke nemt for vognmanden. Det tog kvarter cirka at få løftet Aviva op på ladet af vognen med den her vognmand. Det var et lille smule kompliceret løft, men det lykkedes uden nogen skader på båd eller personer eller på lastbilen i sig selv. Så det var jo alt sammen smukt og dejligt. Med Aviva sikkert op på lastbilen, så var det ellers ikke andet at gøre, end at tage turen tværs gennem byen, ned på havnen, og så ellers få sat ind i vandet. Jeg havde sat et kamera til at køre på Aviva, så man kunne se hele løftet turen op for ruffets syn af gennem byen. Desværre så var filen, jeg havde filmet, den var blevet corrupted og gået tabt, så jeg kunne desværre ikke vise den tur. Desværre.
Som jeg startede med at sige, så er masten jo kommet på, og alt er gået godt. Men det var ikke helt uden sine problemer, og som I skal se lige om lidt, så kan jeg se vigtigheden i at the eye in the detail. Fordi jeg overså noget, da det var, vi monterede masten. Da jeg var nede for at trimme masten og få den centreret, så havde jeg også sætte mastekraven på. Så havde jeg problemer med at få mastekraven på. Jeg tænkte, at det var måske fordi, at masten stod for langt fremme. Så derfor så ville jeg gå ned og så skubbe den lidt tilbage. Så jeg løsnede vanterne, og så gik jeg ellers ned under omlæg for at løsne vanterne. Eller for at rykke til masten. Og til min skrækkerædsel fandt jeg ud af, at jeg havde ikke fået sat den bold, der skal sikre, at masten ikke kurer på mastefoden hernede rigtigt. Så i stedet for at få sat bolden igennem masten, så havde jeg sat masten oven på bolden. Det betyder, at hvis det nu var, at vi var kommet i hårdt vejr, så ville masten begynde at kunne skøjte rundt og ikke stå fast. Så der var ikke andet for at få løst det problem. Og heldigvis skal det lade sig gøre med et brækjern og træ. Det var heldigvis ikke en svær procedure. Nå, så fik vi sikret søgelænder igen, sådan, så det er ungerne ikke kan trille ud under hønsenettet, vi har sat op. Det er sådan en rigtig dejlig ekstra sikkerhed at have, når det er, at man sejler med de der små. Især for vores vedkommende med Ask, fordi han konstant og hele tiden prøver at hoppe i vandet. Men lige om et øjeblik, så vil jeg lige tage igennem det sikkerhedsudstyr, vi har sat på båden, for at gøre, at når vi sejler med ungerne, at vi har det lidt mere trygt ved at sejle med ungerne. Fordi der er ikke noget mere stressende end at sejle med børn, og for vores vedkommende prøve at lære at sejle samtidig, når man har nogle børn, der prøver at hoppe i vandet samtidig også. Så når vi ligger til og fra, så spænder vi en livline på der, og en i ungerne, og så har vi dem styr på dem, en på hver sin side. Derudover så har vi pad-eyes hernede. Og ja, de rustne, de skruer, de skal skiftes. Så udover pad-eyes, som vi har oppe i cockpittet, så har vi også trukket fra cockpit til stævn livliner eller dæksliner. Kald det hvad I vil. Og når ungerne så skal på dækket, så har vi nogle sikkerhedsliner, livliner. Sif får den her, den kan blive en halv meter længere. Og Ask han får den statiske med 2 kroge i, sådan så vi er helt sikre på, at han bliver inde i båden, mens der vi sejler. Fordi er der vimmersvej, hvor prøver han bare at hoppe meget i vandet. Så for at sikre os, at han bliver på båden, 2 kroge. Og så satser vi på, at sejlsæsonen over, at han har lært, at det er mere fornuftigt at blive på båden, og ikke ude af båden. Det var alt for det her afsnit. Tak fordi du har kigget med. Kig med næste gang. Der prøver vi til at sejle lidt. Nu er det sjove begynder. Jeg er nok ikke helt færdig med at lave projekter. Jeg har nogle ledninger, der skal laves. Jeg har en vindmåler, der skal monteres. Så lige nu der er der et hul i skottet, som der er lukket med et par bukser. Ups. Men hvis du synes om videoen, så smid et like, subscribe til kanalen eventuelt, så du får besked på næste gang, der kommer noget nyt.